Hvad skriver I så? Ja, så må jeg jo... Så tænkte jeg lam. Ja. Den må ind igen. Jeg skal have fat i nogle fordel. Ja. Ja, det er Og så klart. fik jeg biler til at holde. Ja. Og så har jeg så fået min ven her til, at det skal man ikke. Man skal bare faktisk... Ja, trækket af, ja. Jeg tog simpelthen, hvad hedder det, men jeg fik jo så en engangsvasketid, ikke, og holdt med, ja. Og så jeg trækket af, at der var en, der havde Torben i nette, så en der kom, okay, nej. Det kommer Kobbelopper. Har du vand? Hvad siger du? Har du vand, Line? Jamen, ved du hvad, nej, det skal nemlig være, ja, vi vil gerne høre, hvad du synes jo. Ja. Det synes vi, det kunne være lidt sjovere. Ej. Ja. Nu er der jo kun 3 piger. Nå. Ja. Det er en af dem. Ja. Og så er det hende med det helt sorte hoved der. Ja, den er meget lækker. Og så er der, Ja, se nu. Nu har hun set. Nu kan du se. Nu, er det ikke den? Det er det hende der, ikke? Nej, det er ikke. Nå, det er da den der. Den kommer lige der. Nå, ja. Det er jo meget fine med. Ja, det er høns. Ja, de er vant til at blive drevet med. Ja, det er sojas. Træningshøns. Ej, hvor det er super det der. Ej, hvor det er super. Ja. Den er med nogle rigtig gode høns. Ja, det er det. Ja. Det er godt de 3, der er kommet herop. Ja. Jamen, det er ligesom de 3, der holder sammen, og så er der en Nå, okay. Ja. Og nogle kan, der kan det være, fordi lågen dernede er blæst i, og hun kan ikke flyve ud og flyve ud. Det kan de andre. Nå, okay. Ja. Du skal gå. Og der er nødt til de andre. Ja. Godt nok lige pludselig mange hunde. Ja. Ja. Det er hende der. Ja. Hvor det hvide går lidt Går lidt hen over øjet, ja. Men det var hende der, der drev efter den, og så var der hende, og så var hende der, ja. Så de er der i hvert fald meget på. Lidt meget på. Ej, hvor vi kigger, ej, hvor det er jeg slet ikke. Hov, da! Høj, det er faktisk lidt for Bjørn. Men det var sådan cirka 3 kilo i dag. Et af de der flytog her, som vandt.